Det hele startede med, at jeg gerne ville have et keramikværksted. Det er jo nærmest en drøm, der er gået i opfyldelse af, at jeg har fået det her værksted. Jeg hedder Lisbeth, og jeg bor lidt uden for Kærumgård. Jeg har lavet keramik i omkring 7 år. De sidste par år, der har jeg brændende ønsket mig mit eget værksted. Hos Klar Vinduer har vi købt et vinduesparti, 2 faste paneler yderst og en dobbeltdør i midten. Her hvor vi sidder, havde vi en gammel garage med en lukket carport. Det jeg allerbedst kan lide ved de her vinduer, vi har fået, det er, at de er så store, der kommer rigtig meget lys ind. Det er en kæmpe fornøjelse at kan åbne begge døre en varm sommerdag, og så er der helt åbent ud til den fri natur. Det passer så godt til huset. Hvis vi får et fremtidigt projekt, så vælger vi her vinduer igen.